Børn af stofmisbrugere. Vores første teori er brugt til vores første problemstilling, som lyder: hvad betyder den manglende omsorg for barnet i de første leveår for den senere adfærd i livet? Svensk-amerikaneren Erik Eriksons socialisationsfaser danner et godt billede af de enkelte livsfaser i barndommen. Erikson lavede 8 faser, fordi han var i den opfattelse, at mennesket udviklede sig igennem livet. Men det er de første 5, som beskriver barndommen, man fokuserer mest på. Erikson tager udgangspunkt i barnets 5 socialisationsfaser, som strækker sig fra spædbarn til 12-20-års barnet. I disse livsfaser skal barnet indlære nogle normer, roller og blive i stand til at begå socialt samvær med andre. Dette er ifølge Erikson nogle faktorer, der skal indlæres i barndommen for at være i stand til at kunne danne en positiv identitet. Hvis der først skabes et brud på en af barnets livsfaser, vil de andre faser heller ikke kunne blive opfyldt optimalt. Eriksons socialisationsfaser viser de forskellige udfordringer, der er i en optimal opvækst. For spæd skal barnet lære at føle sig tryg. Hvis barnet ikke føler sig trygt og ikke har dannet tillid over for mistillid, vil der allerede ske et brud. Denne første livsfase er grundlæggende for barnets adfærd. Anden livsfase er barnet i 2-3 års alderen. I denne fase er det vigtigt, at barnet danner selvværd, men samtidig skal det lære at respektere andre. Tredje livsfase er barnet i 4-5 års alderen. Det er den fase, hvor barnet lærer at handle målrettet og samtidig lærer, at man ikke kan magte alt. Fjerde fase er barnet i 6-12 års alderen. I denne fase skal barnet lære dygtighed over for mindreværd. Den sidste fase er barnet i 12-20 års alderen. Her skal barnet lære at danne identitet over for forvirring. Hvis disse udfordringer ikke løses, skaber det problemer for det senere liv. Vores anden teori er blevet brugt i tredje problemstilling, som lyder: hvorfor kan det have betydning, at barnet allerede i de tidlige år måske kommer på institution? Dobbeltsocialisation er ifølge den svenske socialpsykolog Lars Densig, som lavede teorien om dobbeltsocialisation, den påvirkning af barnets identitetsdannelse, barnet får i dag, når det bevæger sig mellem 2 forskellige arenaer, nemlig hos familien og hos institutionen. Børn i dag bliver påvirket på 2 forskellige måder, fordi til familien og institutionen hører der 2 forskellige måder at agere over for barnet på. Hos familien er barnet unik, og forholdet er bygget op om følelsesmæssige bånd. Hos institutionen er barnet derimod blandt mange, og barnet er et objekt for arbejde for socialarbejderne. Vores tredje teori er brugt i 4. problemstilling, som lyder: er der forskel på, om det er moderen, faderen eller dem begge, som er optaget af et misbrug? Efter Mead foregår personlighedsdannelsen i samspil med andre mennesker, først og fremmest mor og far. Dette kalder Mead for rolleovertagelse. I første omgang handler det om små rolleleje, hvor barnet enten leger mor eller far, efter hvilket køn barnet er. I denne fase vil man typisk se barnet lege med sminke, ligesom mor, når hun gør sig fin til fest, eller lege med biler, ligesom far, når han arbejder med sin bil. Senere i 4-5 års alderen bliver rollelegene mere komplicerede, da der er tale om større overtagelse af voksenrollen. I denne fase lærer barnet, hvordan det er at være en anden. Dette medvirker til, at barnet får en forståelse for sig selv som individ ved at se sig selv igennem andre øjne. Barnet lærer altså at skelne mellem jeg som mine behov, og så det mig, hvor barnet udvikler sin selvbevidsthed. Når barnet kommer op i 8-10 års alderen, 9 års alderen, begynder det at forstå mere komplicerede relationer til andre. Barnet lærer at indordne sig efter normer og værdier i forskellige sammenhænge uden for hjemmet. Vores fjerde teori er vores sidste teori og brugt i 7. problemstilling, som lyder: hvordan ser en opvækst ud hos en stofmisbruger sammenlignet med en optimal opvækst? I dag er der blevet bygget børnehaver, vuggestuer og skoler, som også er med til at danne barnets opvækst. I 60'erne ville kvinderne på arbejdsmarkedet, og derfor begyndte den nye form for socialisering. Opdragelsen af de første 6-7 år havde primært været i hjemmet, hvor mor tog sig af barnet
Dette blev pludselig et offentligt anliggende, der efter Giddens har betegnelsen udlejning af sociale relationer, hvor barnet lærer at være i et fællesskab og skabe sine relationer til andre jævnaldrende børn. Efter at kvinden kom på arbejdsmarkedet, blev samfundet afhængig af diverse institutioner for at få hverdagen til at hænge sammen. Derfor er institutioner også med til at opdrage barnet og give det en optimal opvækst i dag. Dette var så vores brugte teorier i vores opgave Stofmisbrugers børn, som er i vores gruppe Cecilie, Sofie og Elisabeth.